Hej, det er Dan fra danhansson.dk. Jeg ved ikke, om du kan huske, at jeg for nogle dage siden lavede en video til dig, der handlede om penge. Det handlede om den her måde, nye måde at se penge på, hvor man ligesom kunne se på livet som noget, man først og fremmest, i hvert fald i voksenlivet, kondenserer ind i penge, i enheden penge. Den arbejdstid, du bruger, de ressourcer, du bruger, den kost, du har optaget i dine celler, dine fysiske ressourcer, dine mentale ressourcer og den tid, du har på jordkloden, det kondenserer man ind i dine penge. Det er en ny måde at se på penge på. Og det bandt lidt an med nogle tanker omkring den såkaldte elite, som en mand, der hedder Jason Kristoff, han har snakket en del om, og som jeg har fulgt med på det seneste. Jeg synes, det var virkelig spændende, og derfor delte jeg det her med dig omkring hvordan man kunne se penge på den måde, jeg lige har beskrevet for dig før, som en form for kondenseret livsenergi. Og det er sådan set det ene ben af en lidt større fortælling, som jeg vil prøve at udbrede lidt mere i dag. Den ene måde at se på det her, som sagt, med penge, som en af de steder, hvor man kan sige, man tapper lidt af din livsenergi. Jo flere penge man tager fra dig, jo mindre har du reelt af ressourcer til dig selv. Den tid, du har brugt, den energi, du har brugt, den tid, dit liv, du har brugt på at tjene de her penge. Jo mere man beskatter dig, jo mere sikrer man sig, at du er nødt til at forblive i det her matrixsystem. Du er nødt til at blive med at yde. Du er nødt til at blive med at donere af din livsenergi, som så strømmer op af til de forskellige konglomerater og kæmpe store selskaber og så videre, der sidder øverst op og støvsuger dybest set vores økonomier igennem alle de her forskellige ting, vi har snakket om så mange gange før, såsom kriser og så videre. Hvor man så kan tappe, statskasserne for de penge, du har tjent, eller tappe dig i form af de forskellige medicamenter og ting og sager, du køber, og masker, og hvad man nu ellers er afhængig af for en krise, hvad med at gøre, som du så køber, og der kan man så også tappe dig mere direkte. Så man tapper dig igennem din skat, man tapper dig igennem alle de her forskellige boligskatter og alle mulige andre skatter, og man tapper dig selvfølgelig også igennem dit forbrug, sådan så du til sidst som tomfører altid har ganske, ganske få penge tilbage til dig selv. Det er sådan det ene ben, som han der Jason Kristoff snakker om. Men dybest set, så er der tre ben, og jeg vil snakke om nummer to i dag. Og det tre ben, det er penge, det er hjernevask, og så er det gift. Dybest set, og også fylde alle mulige ting ind i det system, som ikke er sunde for dig. Og jeg har faktisk lagt mærke til her den sidste uges tid, der har været temmelig mange artikler, jeg ved ikke, om du har bemærket det, omhandlende forskellige typer af gift. For eksempel har der lige været en artikel, jeg kan ikke huske noget ekstra blad eller hvem af dem, der skrev mig om det, men det var de her to-go-kopper, de her kopper, vi køber, når vi køber kaffe. Og de kopper, de indeholder faktisk flere hundrede forskellige kemikalier, som er usunde for dig, virkelig usunde for dig. Og det ved vi ikke, det ved vi selvfølgelig, når man læser artiklen, men det er ikke noget, vi tænker så meget over. Så der kommer masser af giftstoffer ind, for eksempel gennem de kopper der. Så er der, var der en anden artikel også forleden om forskellige plejeprodukter, som også indeholder en hel masse giftstoffer. Rigtig mange giftstoffer i alle mulige cremer og deodoranter og shampoo og så videre, vi bruger. Det var der også en artikel om her forleden. Og så var der også en artikel forleden om det her sådan sødemiddel NutraSweet, som det hed i gamle dage. Jeg tror nok nu om det, der hedder det, kalder man det efterhånden bare for det, det er aspartam. Og aspartam, der blev skrevet om, hvordan det gør vores hjerner dummere. Altså det gør simpelthen din hjerne. Du bliver simpelthen mindre intelligent, jo mere aspartam du optager. Der er nogle forskellige funktioner i hjernen, der ikke virker så godt. Og det er ikke noget conspiracy eller noget, det var en helt almindelig mainstream artikel. Og hvis der er nogen, der absolut gerne vil have den, så skal jeg nok finde den. Det er egentlig ikke sådan en video, den her fyldt med links. Det er bare en lille fortælling om, hvordan man kan se verden på en lidt anderledes måde. Men som du kan høre, så allerede det er der altså alle mulige typer af giftstoffer i gang i vores to-go-kopper, i vores plejeprodukter og i det sødestoffer aspartam, som vi går og indtager i alle mulige typer produkter. Hvad man glemmer i øvrigt at fortælle med kaffekoppen, det er selvfølgelig kaffe, du drikker. Kaffe indeholder jo, koffein. Og koffein, det er også hamrende usund for hjernen. Det er ikke, når vi snakker om, at vi får at vide det opkvikkende og sådan noget. Det er der også. Der er lavet masser af undersøgelser af kaffe. Og alle de positive, de er betalt, eller langt de fleste er betalt af kaffeindustrien selv, selvfølgelig dem, der er positive. Men kaffe er faktisk ikke synderligt sundt. Det giver os en følelse af at være klar, parat og skarp og alt muligt, men det sænker faktisk også blodgennemstrømningen i din hjerne. Og det, som det reelt gør, det er, at det gør dig reaktiv i hjernen. Det vil sige, når du indtager kaffe, så får det den effekt, at du bliver mere lydig.
du lyster, og du skal nok gøre ting, og din hjerne er god til hurtigt at udføre ordre osv. Det kan den. Men din frontallapper, som kræver noget mere gennemstrømning, altså de klogeste centre i hjernen, eftersom der sker en reduktion i blodtilstrømning til frontallapperne, så bliver din evne til at tænke langsigtet, sådan noget, den bliver reduceret. Så kaffe gør, at du bliver god til at arbejde, men du er ikke særlig god til at tænke langsigtet. Alkohol har jo lignende virkninger også. Det er også et karcinogen, altså det er også giftstof, alkohol. Som vi så går ud og tager i weekenderne, typisk der indtager vi større mængder alkohol, de fleste i hvert fald, i hverdagen. Og det er godt, fordi i weekenderne, det er faktisk det eneste tidspunkt, hvis du havde en skarp og en klar hjerne, at du kunne begynde at måske få nogle idéer om at gøre noget andet med dit liv, eller påvirke samfundet i en eller anden retning, end det kører aktuelt osv. Så weekenderne kan man sige sådan fra magthavernes øjne, der er weekenderne jo i virkeligheden lidt et kriseøjeblik, fordi det er det eneste øjeblik, hvor du kunne få tid og ro nok til måske at tænke over at tage en ny drejning med din tilværelse. Så heldigvis så har vi festkulturen og alkoholen til at sikre, at populationen i den vestlige verden forbliver relativt passive, også i weekenderne. Men jeg har så skrevet den største revolution, og den største revolution, vi kan gøre, det er jo at begynde at blive opmærksom på nogle af de her ting. Begynde at kigge på den vestlige verden på en lidt ny måde, som jeg også lagde op til med den her pengevideo forleden. Nemlig som et system, en matrix-lignende system, en samfundsform, som er lidt mere designet, end vi måske bryder os om at tænke om. Hvor at man fylder dig med forskellige typer af giftstoffer, mange af dem, jeg har nævnt her, på den eneste set, fordi det svækker dig. Man dræner også penge fra dig, igennem alle de systemer, jeg har nævnt i pengevideoen, og også lige ridset op i starten af den her video. Dræner man pengene fra dig for at blive ved med at holde dig på en arbejdsplads, holde dig træt, så når du kommer hjem fra arbejde, så er du også træt. Samtidig med, at du tjener penge, du bygger de ting, som er reelt noget værd. Du bygger måske nogle huse, du sørger for, at der kommer nye generationer af børn op, som er funktionelle nok til at fortsætte med at tjene penge, osv. osv. Så på den måde, så kan man sige, så holder vi alle sammen, vi får lige præcis ressourcer og energi nok til at kunne fungere, og til at kunne få det hele til at køre rundt. Men du får ikke lov at beholde nok, til at du kunne løsrive dig, til at du kunne køre din egen vej rundt. Der er selvfølgelig nogen, der gør det, der er nogen, der laver deres egen virksomhed osv., men det er et fåtal, og det er enormt svært at få virksomheden til at klare sig efterfølgende, fordi at som regel, så kommer alle de der forskellige momsordninger og skatteordninger og alle de her ting, og piller tingene fra hinanden, inden de når at få sådan så synderligt meget styrke. Så hvad er så den største revolution? Jamen det er jo at begynde at blive opmærksom på de her mekanismer, at man i samfundet er bygget op på en måde, som i høj grad gør, at din styrke bliver suget lidt ud af dig. Din økonomiske styrke bliver suget af dig, og du bliver fyldt med alle mulige former for giftstoffer, det man nævnte før, i plejemidler, i de der to-go-kopper, i aspartamen, i koffeinen, i alkoholen. Og i tusind andre ting, strålingen fra de mobiltelefoner, vi går og kigger ned i som zombier hele tiden. Og det betyder, at vores hjerner sjældent i virkeligheden fungerer optimalt. Jeg vil tro, at de fleste borgere, vi lever en 80% tilstand det meste af tiden. I meget, meget sjældent 100%. Vi har meget, meget sjældent adgang til 100% af vores energi og opmærksomhed. Så er der vores psykologiske, vores sjælige og vores åndelige energi og opmærksomhed. Den tager man så og låner fra dig igennem de her enheder, vi sidder og kigger på nu, igennem nyhedsprogrammerne og igennem tv- og underholdningsindustrien, hvad hedder Netflix og alle de her ting. Netflix og alle filmene osv., de fylder dig hele tiden med alle mulige frygtformater. Det samme gør nyhedsprogrammerne, fylder dig med frygtformater. Og sådan er det hele vejen rundt. Så åndeligt set, så bliver du også stikket. Åndeligt set tager man også, og mentalt set, og fylder dig med alt muligt affald. Sådan, så man sikrer sig, at du ikke kigger den her vej, som man finder ud af, så du ikke kommer til at opdage, hvor smuk den fysiske verden er, hvor rolig den fysiske verden er, hvor dejlig den fysiske verden er. For hvis du begynder at opdage, hvor dejlig den fysiske verden var, så kan det være, at du risikerer at opholde dig mere i den fysiske verden. At du lagde din mobiltelefon noget langt om længe, slukkede fjernsynet og begyndte at gå langt, langt flere ture. At du begynder at reflektere over livet, begynder at fravælge alkohol, begynder at fravælge
det store indtag af koffein. Begynd at reducere dit sukkerindtag. Jeg siger ikke fanatisk, men start med at skrue ned for det hele, og med tiden overveje, hvor meget du egentlig har brug for. Alle de her toksiner, som du optager, og som vi kalder nydelsesmidler, alle de toksiner, du optager gennem de ting, jeg nævnte lige før, som vi ikke engang tænker på som nydelsesmidler, men som bare bliver placeret ind i dig. Al den stråling, du får, mobiltelefonerne, al den toksiske... De toksiske værdier og oplysninger, du får igennem Netflix og alle de her underholdningsformater, når du ser fjernsyn. Alt det gør jo, at hverken din hjerne, dit nervesystem, din krop, din lever, din nyre eller noget som helst andet, egentlig får den store chance. Så de fleste af os bliver reelt mere eller mindre suget, delvist tomme eller gjort trætte, eller i hvert fald gjort til væsentligt mindre, end det kunne være. Og så kan vi ikke forstå, at vi sidder ved vores midtvejskrise og livskriser og så videre, som 40, 50 og 60 år, jeg tænker over, hvor hele verden blev alt tiden af? Hvor blev tiden af? Hvor blev de her oplevelser af, hvor man virkelig tog sig tid til bare at kigge herud og se, hvor smuk hele verden er? Hvor blev det af? Hvor tit fik jeg stoppet op, sat mig ned og brugt tid på bare at være sammen med den, jeg elsker? Hvor tit fik jeg spist noget reelt sundt og gjort, at min krop og min hjerne og min sjæl kunne samle sig og blive lidt helt inde i mig? Hvor tit havde jeg egentlig fuldt ud overskud til noget som helst? Og så vil man måske lidt sørgeligt kigge tilbage og sige, egentlig ikke så forfærdeligt tit. Heldigvis er jeg til. Men i forhold til, at livet måske ikke kun handler om at knokle for andre, men om at leve og opleve tilværelsen, og elske og grine og nyde, og lege og danse og synge og lave musik og male og alle mulige vidunderlige ting, og bare sidde og kigge på åen og ikke tænke over livet andet end dens rissende lyde. I forhold til alt det, så vil det for mange være forbavsende lidt den dag, at mobiltelefonen blev lagt ned, og det gik op for en, man levede i den her lille skærm og tilbragt rigtig meget af sin fritid der, og resten af sin tid tilbragt man med at knokle for andre mennesker over en, og sige ja og gå med på alle mulige ting, som man måske slet ikke havde sit hjerte med i. Så den største revolution er at blive bevidst om, at hvor omfattende matrixsystemet egentlig er. Den største revolution ligger i at gøre noget fuldstændig vildt, som du ikke vil blive opfordret til, og som hverken tv eller film eller noget andet nogensinde lærer dig. Det er at overveje at blive voksen. For den sidste del af alt det her, vi snakker om i dag i hvert fald, handler også om infantilisering af os. For igen, hvis du kigger på medieprodukterne, hvis du kigger på hele tv-kulturen, så alting går ud på, også bare under covid-19, at gøre dig til lille barn, og give dig en ble på hovedet og sige, sæt dig over og opfør dig ordentligt, hold 2 meters afstand, og lyt til eksperterne i fjernsynet dag ind og dag ud. Og gør som skolelæreren siger, for du går i skole af. Gør som eksperterne siger, når du bliver voksen. Sæt dig hjem og se Family Guy, hvor manden er et skvatmikkel. Se Homer Simpson, hvor manden er et skvatmikkel. Se den nye Thor-film for nylig, hvor Thor han skal ud og bekæmpe de onde mennesker. Det gør han med ølmave, fordi han har fået drukken og blevet til en skvatmikkel. Og i stedet for, så er det en kvinde, der redder sagen i den film. Og det kommer vi til at se meget mere af, fordi vi har haft den her demaskulinisering gennem lang tid også. Hvor manden bliver degraderet til at være en taber, der er fuldstændig passiv og sidder småskal over sofaen. Enten er pissfuld eller ved at blive det, eller har smadret sig selv med junkfood og har ikke noget som helst at byde på. Enten mental ressourcer, ingen fysiske ressourcer, ikke noget som helst evne eller mulighed for at tage lederskab for sin familie, fordi han har opgivet. Og tilbage så sidder kvinderne ubeskyttet og bare venter på, at systemet kommer ind og overtager lederrollen, fordi manden kan ikke rigtig gøre det mere. Ham har man for udfaset. Og jeg lover jer for, at kvindens rolle også vil blive udfaset mere og mere efterhånden, som vi har fået manden mere og mere ud af ligningen. Så vil vi også se kvinden blive mere og mere faset ud. Lige nu bliver hun gjort til en superhelt, og det er sådan set for at få manden ud og få hans idéer om styrke ud kulturelt, ud af kulturen. Så alle de her ting, de foregår samtidig. Og hvis man lykkes med den sidste del, jeg nævner om her også, at få os degraderet manden og få kvinden til os at blive mere og mere afhængig af staten osv., samtidig med, at man giver de her nye forbilleder som Homer Simpson og Simpson og Family Guy og manden, der ikke rigtig kan noget osv., og helt taget bare propper os med de her eksperter alle vejen, der skal lære os alt om, hvordan livet skal leves,
Så det, der i virkeligheden er konsekvensen af det, det er, at du degraderes til først og fremmest at være noget, der minder om et barn. Det voksne menneske er ikke rigtig noget, vi ser i vores moderne kultur. Prøv at kigge på det næste gang, du bare er færdig med at se videoen her, og du flimrer ned af skærmen endnu en gang, og lader din hjerne gå igennem 6.000 omstillinger endnu en gang, så du ikke kan koncentrere dig. Prøv at lægge mærke til der, hvor mange gange, at det indhold, du ser, det er infantilt. Dansende aber og dansende papegøjer. Når du så tænder fjernsynet, så er det eksperter, der sidder og fortæller dig igennem, hvordan livet skal leves. Og voksne mænd, der sidder og spiller computer og så videre, og drømmer om det liv, de kunne have haft, og kvinder, der forsøger at få det til at hænge sammen med ungerne, og også tit drømmer om det liv, de kunne have haft, de sidder og ser romantiske serier, som heller ikke på nogen måde realistiske i forhold til det samfund, vi lever i og så videre, indtil videre. Det hele går ud på at holde dig i dit lille, infantile, barnlige jeg. Den største revolution er at gennemskue alle de her ting, og så langt om længe blive voksen. Bliv en voksen mand. Bliv en voksen kvinde. Prøv at mærke til, hvor få voksne der er tilbage. I din vennekreds. I jeres udvekslinger online, hvor de fleste ting handler om at putte ører på hovedet og musestemmer på. Blotfører som 14-årige alle sammen. Jeg er 50, og jeg kigger mig tit omkring og spørger, hvor er de andre 50-årige? Hvor er de 60-årige? Hvor er de 40-årige? Hvor er de voksne henne? I kommentartrådene, der er der ikke nogen, der tør at sige deres egen mening, for de bliver udskældt til at være superpirsat. Og dem, der egentlig siger deres egen mening, de siger det samme, som eksperten sagde i fjernsynet i går. Prøv at mærke til, at der er ikke nogen, der ved noget om, hvad deres egen mening er mere. De gentager bare, hvad eksperten sagde i fjernsynet i går. Hvor er de voksne? Og det er min påstand, at de voksne har meget, meget svært ved at overhovedet komme til stede i det her samfund, fordi at vi er så dybest set tappet for energi af alle de årsager, jeg nævnte før. Og fordi vi bliver hjernevasket så meget af den type underholdning og eksperter, som er infantil underholdning, superheltefilm, der aldrig har været mere populær, heller ikke blandt voksne osv., end nogensinde før. Vores hjerner, vores sind, vores sjæl bliver bombarderet med idéer om, at nogle andre har ledelsen over vores liv. Og det er eksperterne. Det er lederne over på arbejdspladsen. TV-eksperterne, kendisserne. Også os, der sidder og spiller kloge på skærmene her. Alle mulige andre har ledelsen end dig. Skattefar har ledelsen. Institutionerne har ledelsen. De pædagogiske eksperter og institutioner har ledelsen. Læg mærke til, at hele Matrix er opbygget sådan, at den eneste, der ikke har ledelsen, og den eneste, der ikke opfordres til at blive voksen i det her samfund, det er dig. Hvis du endelig opfordres til at blive voksen, så er det på samme måde, som eksperten og psykologen sagde, at du skulle blive voksen på over i Politikens kronik i går. Der er ingen, der opfordres til at tænke selv. Der er ingen, der opfordres til selv at gennemskue og undersøge og reflektere over verden. Der er ingen, der opfordrer til at sige, hold op med at drikke alkohol. Hold op med at drikke kaffe. Begynd at spise sund kost. Gå tidligere i seng, hvor kedeligt den lyder. Og få noget energi. Få nogle ressourcer. Få din hjerne op og køre 100%. Prøv at forestille dig, man kunne lave en lille undersøgelse af sin egen tilværelse, som sagde, jeg ved, hvad der ville ske, hvis jeg gav min hjerne chancen for at køre 100% bare i et halvt år. Hvor du virkelig gik ordentligt tid i seng, hvor du stopper med at drikke alkohol, hvor du stopper med at ryge, hvor du spiser sundt hele dagen lang. Hvad vil der ske? En sidste ting omkring det her med at blive sund og klima og så videre, eller ikke klima, det er det, jeg skal ind på, men med at spise sund og vores hjerner og så videre, det er klimakrisen. Det er det her med, at du ikke længere må spise oksekød, du må ikke spise rødt kød. Det skal ud. Og jeg har lige set en video forleden dag, og det er enormt spændende at research på fordelene ved at spise rødt kød, altså oksekød. Helst kød selvfølgelig, der er gået på græs. Du vil blive overrasket over, hvor vanvittigt mange fuldstændig afgørende næringsstoffer rødt kød indeholder. Det er helt vildt, altså oksekød. Den ene slags kød, de hele tiden gerne vil have ud af ligningen, rummer vanvittigt mange næringsstoffer. Alle mulige ting, du skal bruge i din hjerne. Alle mulige ting, du skal bruge i din krop. Alle mulige ting, som giver dig styrke. Og faktisk er noget af det mest helbredende, man kan spise, det er faktisk oksekød. Især hvis du har været over at træne, eller din krop er slidt, eller din hjerne er slidt, så er det enormt styrkende at spise oksekød. Helst ikke det der udpinte kvæg,
end vi plejer at få. Men hvis du kan køre ud til en gårdbutik, og du køber noget skotsk højlandskvæg, eller nogle af de andre gode kvægtyper, som faktisk går på græs hele året, så får du en shitload, for at sige det på dansk-engelsk, af næringsstoffer, så du slet ikke drømmer om det. Alle mulige ting, som både mænd og kvinder skal bruge, og som gør dig enormt meget stærkere, både fysisk og mentalt. Så selvfølgelig skal oksekød også ud. Læg mærke til det fællesnævner gennem alt, jeg har sagt i den her video. Alle mulige ting, der styrker dig. Alle mulige ting, der giver dig næring. Det skal ud. Selvfølgelig er der også masser af sunde ting. Grøntsager, det er slet ikke det. Der er masser af sunde ting, grøntsager, til alle jer, der vil gøre det til en diskussion om det. Husk, det er slet ikke det, videoen handler om. Det handler ikke om vegetar og kød i sig selv. Det er bare delelementer i den større video. Jeg prøver at lokke dig til at tænke over, hvordan du bliver saboteret hver eneste dag. Hvordan din styrke tages fra dig ganske systematisk. Og det færreste er klar over det. Næsten ingen er klar over det. Fordi vi tænker aldrig i helheder. Vi tænker kun i del. Hele mediestrukturen er bygget til kun at få dig til at tænke i del. Aldrig i helheder. Så her har vi i hvert fald nogle vilde tanker, nogle store tanker, men reflekter over dem og kig ud i verden og se, om ikke de holder vand. Du vil blive overrasket over det, jeg har sagt her. Det holder vand. Og du vil kunne se det blive gentaget igen og igen og igen omkring dig. Hjernevasken, gifttilførsel, dræning af din økonomi, dræning af dine mentale, psykiske og fysiske ressourcer. Det foregår konstant. Kig dig omkring og se det hele, jeg har nævnt i den her video, ske dagligt omkring dig. Og så kan vi påbegynde den største revolution nogensinde, som er at tage dig selv, din styrke og dine mentale ressourcer tilbage. Du kan næsten ikke gøre noget vildere med dit liv end det. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber du kan se, hvor eksklusiv den her video egentlig er, hvis du tænker lidt over det. Og du vil være sød og dele den vidt og bredt omkring dig, i øst og i vest, i nord og i syd, sådan så 10.000 vis af danskere måske endda kunne få lov til at se den her video og tænke over de her vilde, revolutionerende tanker. Det vil kunne ændre hele spillet. Tak fordi du kiggede med. Vi snakkes ved en anden god gang i en anden god video. Ha' det rigtig godt. Hej.